Det er godt at bo på gulv, fordi... Man kan pendle fra Aalborg, og fordi der er fjord. Man kan komme ud og ro på, og fordi det er trygt for børnene. De kan sætte sig i skole. Selvom man er tilflytter, er man stadigvæk en del af familien. Fordi man kan lege med alle sine kammerater, og man har også nogle masse venner. Jeg bor ved fjorden, og det er rigtig dejligt. Det er godt at bo på gøl, fordi... Så kan jeg lege med alle børnene i børnehaven. Fordi... Fordi det føles som at være ens familie engang. Der er et godt sammenhold her.